Så er jeg ankommet til Banyoles, og den lille gule har endnu en gang gjort et godt stykke arbejde her for at ned. Jeg kom lige for et kvarter siden. Jeg fik lige slået lidt telt op, og så er jeg ude og kigge lidt på, hvordan banen ser ud, og se om man kan få padlet lidt her til aften. Mindre tilbageskridt her til aften. Der troede jeg skulle ud og ro, men man kunne overhovedet ikke få lov at benytte klubbens broer, man kan se her i baggrunden på nogen måde. Så det var først på mandag, jeg kunne få lov at snakke med hende for hele tiden og få lov bare at benytte broen til at gå på vandet. Så mærkelig oplevelse, men vi må prøve se, om vi kan komme på vandet et andet sted fra. Så lykkedes det mig at komme ud og træne i dag. Det blev faktisk en rigtig god træningsdag. Jeg rendte ind i den spanske K2 heroppe til VM, og de gav mig lige en god hænger 3 runder rundt på banen herude. Som man kan se, så er der dejligt herude. Så det var absolut noget mere positivt dag, end det var i går. Kortbaneholdet gav os tidligere på en rundtur i, hvordan de boede, når de var på tur til World Cup. Så her er lige en lille Crib Martin Styles. Her er så Sweden, som man kan se, så dejlig stor åbning. Smart lynlåsarrangement. Sådan møblerne, selvfølgelig Martin Style, letvægts, aluminium, kan klappe sammen, fylder ingenting. Kan skrues lidt på, sammen med stolen. Træder indenfor en gang, så kommer vi over til køkkenet herovre. Ikke noget smart induktionspjat eller noget her. Det er old school gasting. Og køleskabet her selvfølgelig også. Med lidt kolde drikkevarer til når vi kommer ind på roturen. Hvad har vi ellers? Så har vi selve soveafdelingen. Igen. Smart lynlåsarrangement. Åbner stort op. Dejlig stor og bred seng, så også brede Martin også skal være der. Har fået min speciallavede, da jeg har kort ben, så måtte den ikke være ret høj. Ellers kan jeg jo ikke komme op i den. Store fine vinduer kan vi også blære os med. Udsigten er måske ikke lige den bedste. Vi prøver lige den anden side. Ja, spændende var den heller ikke. Træder udenfor. Så herovre der har vi poolområdet. Kigger lige forbi vores wheels. I poolområdet har vi simpelthen for at være nødt til at holde alle de lokale væk, lige nu var nødt til at sætte lidt hegn op. Men som I kan se, der er både en lille hyggepool til dem, der ikke så godt kan svømme, og en lidt større pool. Så er jeg lige kommet ind for endnu et fantastisk plads hernede i Banyoles. Der er stadigvæk kanon vejr. 25-26 grader, blikvand og som man kan se bagved, høj solskin. Her til morgen fik jeg endnu en gang fornøjelsen af at komme ud med en af spanjolerne fra deres K2 her, fra de foregående World Cups. Han bor her i byen, og vi tog lige en 10 km rundt på søen, skiftet til at trække. Dejligt at komme ud med nogen og hænge lidt på dem. I morgen formiddag får jeg endnu en tur med ham i Kuwait, og så fra i morgen eftermiddag så kommer hans toermarker heldigvis tilbage, og det skal blive rigtig spændende at komme ud og træne lidt med dem. Han snakkede noget om i dag med, at de skulle ro 3 gange 20 minutter med 30 sekunders sprint for hver 5. minut, så det skal nok blive hårdt at prøve at følge med dem rundt. Ellers så var det en lidt speciel weekend. Jeg ankom jo fredag aften, og han kun lige til det, jeg lige skulle bruge fredag aften og lørdag morgen. Det viste sig at være en rimelig stor fejl, da der åbenbart er katalonsk nationaldag hernede her i weekenden. Det var også derfor, der var så mange mennesker på campingpladsen her i weekenden. Så alt, hvad der hedder madbutikker og noget som helst, har været lukket hele weekenden. Så det har været med at finde en lille smule frem af det, jeg havde med hjemmefra, og ellers så har det været tyndt besat med mad, så det skal blive rart at komme ud og handle en ordentlig portion mad, så der kan blive skovlet indbords med al den træning.
det var alt for denne gang. Jeg prøver at se, om jeg ikke kan få fat i et nyt kamera til at spænde på båden. De 2, jeg har haft, var desværre gået i stykker, lige inden jeg kom herned. Sådan at jeg også kan få filmet lidt ud fra vandet af, så I kan se, hvordan banen ser ud.